Nu vil jeg vise dig nogle ansigter. Nogle af dem kender du, nogle af dem kender du ikke. Og spørgsmålet er, om du kan fortælle mig, hvem det er, du ser her. Ja. Så det her, det er det første ansigt. Nej, det ved jeg ikke. Er det nogen, du har set før, tror du? Det tror jeg aldrig, jeg har set før. Du har aldrig set før? Nej. Kan du fortælle mig, hvilket køn personen altså, jeg var faktisk lidt i tvivl først, men så kan jeg altså godt se, at hun har læbestift på, så jeg håber, hun er en dame. Det er fuldstændig rigtigt. Det er Pia Kærsgaard. Ja, det... Kan du se det, hvis jeg siger det? Eller... Nej, det kan faktisk ikke. Nej. Det mest udfordrende ved at være ansigtsblind, det er faktisk ikke at fornærme nogen. Det er helt klart bange for, at der er nogen, der bliver såret af, at jeg ikke genkender dem. Jeg har gået hele mit liv og fået at vide, at jeg var arrogant og snobbet og for fin til at tale og for fin til at hilse på en masse mennesker. Så det var faktisk en rigtig rar oplevelse at finde ud af, at jeg måske ikke var så skidt et menneske endda, men at jeg simpelthen ikke kunne genkende folk.